Lad os alle bede. Vor Herre Jesus Kristus, vi vil takke dig, fordi vi får lov til at tale med dig i bønnen. Åbne vores hjerter for dig og lukke dig ind, så du ser, hvor stærkt vi længes efter dig. Hvordan vort hjerte er et råb. Jesus, Jesus, kom Herre Jesus. Og tak, at du hører dette råb, og at du kommer, og du vil komme, også nu med et ord til os. Herre, vi trænger til at møde dit levende ord, til fornyelse, frimodighed, glæde i troen ved den hellige ånd. Vi beder om, at ånden må gøre ordet levende i dit navn. Amen. Vi skal høre teksten til tredje søndag efter Hellige Tre Konger, der er skrevet hos evangelisten Lukas i det 17. kapitel, vers 5-10. Apostlen sagde til Herren, giv os en større tro. Herren svarede, havde I tro som et sindersfrø, kunne I sige til dette morbærtræ, ryk dig op med rode og plant dig i havet, og det ville adlyde jer. Hvis en af jer har en tjener, som pløjer eller er hyrde, vil han så sige til ham, når han kommer hjem fra marken, kom straks og sæt dig til bords. Vil han ikke tværtimod sige, lav mad til mig og bind kjorten op om dig og vart mig op, mens jeg spiser og drikker. Bagefter kan du selv spise og drikke. Må han takke tjeneren, fordi han gjorde det, han havde fået besked på, således også I. Når I har gjort alt det, I har fået besked på, skal I sige, vi er unødige tjenere. Vi har kun gjort, hvad vi skulle gøre. Amen. Der er meget at lære af disciplene. Og det er skønt, at vi hører så meget om dem. I medgang og modgang, i lys og mørke. Og i dag hører vi, at de siger til Jesus, giv os en større tro. Det vil vi stanse lidt ved først. Det er nemlig så skønt, når kristne ikke er tilfreds med deres kristendom. At de ikke slår sig til ro og synes, nu er alt vel, og nu er den sag klaret. Det er ikke, som du melder dig ind i en eller anden forening, det her. Hvor du betaler kontingent, og så længe du gør det, så er sagen klaret. Nej, det at blive en kristen er at komme ind i et liv. Og det er så skønt, det liv. Så det må jeg nok godt nok have mere af. Jeg kan ikke slå mig til ro med det, jeg har fået. Disse mennesker, de har jo ikke oplevet meget med Jesus. Og fulgt ham, var sammen med ham dag og nat. Alligevel så er de ikke tilfreds. Og hvor vil jeg ønske, at vi alle har denne hellige utilfredshed. Med vores egen kristendom. Med vores egen tro. Med vores egen tjeneste, med vores egen bibellæsning og bøn og vidnesbyrd og alting, at vi er utilfredse med det. Det er så vigtigt. Det er et livstegn. Og det har du også oplevet ved mange ting, at hvis du ligesom ikke lever i det hele tiden, og ligesom optaget af det med jævne mellemrum, så synker det ligesom hen. Og der kan du opleve nogle haveejere, på et tidspunkt er de enormt interesseret i den have, men så når de underlige et mætningspunkt. Og så tænker du, det var noget mærkeligt, tænker du. Før var der ikke et græsstrå, der stod forkert inde i den her have. Men nu er det jo ikke til at kende igen. Man nåede mætningspunktet, og så er det forbi. Nu ved jeg, at der er andre af jer, der aldrig når det mætningspunkt. Og det er der noget godt i, når man tænker på haven i hvert fald. At vi ligesom har noget der. Man skal passe på med det, med de her smætningspunkter. Selvfølgelig kan alting blive for meget, men når du tænker åndeligt, du må aldrig, aldrig nå mætningspunktet. Det er der nemlig mange, der når, også på en bibelskole.
Det ufattelige er, at man kan på en bibelskole nå mætningspunktet. Jeg husker en, der stod op, en gammel LMH-elev, der sagde, det var mærkeligt med mig, nu er det blevet lidt anderledes med ham. Men han sagde, da jeg forlod skolen, gik jeg ikke til ét møde. Aldrig til gudstjeneste. Jeg sidder og hørt Bibelen udlagt 5 måneder. Men det var nok. Der var en lidt. Hvorfor? Han havde ikke fået ind i livet. Hvis I ikke har fundet ind i livet, så bliver jeg med meget hurtigt. Det er uhyggeligt. Men har man fundet ind i det, så må man have næring, og så må man vokse, og så har man sult, og så har man behov. Hunger og sult. Det er også derfor Jesus i Matthæus kapitel 5, vers 6, i saligprisningerne siger, salige er de, som hunger og tørster efter retfærdighed. Og det er det underlige med, der står ikke retfærdighed, men retfærdighed. Det er altså en bestemt retfærdighed. Og jeg tror, mange af jer siger, det må jo være retfærdigheden. Jesu retfærdighed, man hunger og tørster efter. Når der tales om én, og det har du ret i. Denne ene retfærdighed har et Guds barn, men du længes efter den. Det er det mærkelige ved det, at det er jo logisk. Men det dybeste i livet, det undgraver sig i vores forstand og logik. Det går ned i hjertet, og der hungrer du efter det, som du elsker, og som er værdifuldt for dig. Det er vigtigt, at min kone indimellem siger til mig, at hun elsker mig. Jeg ved det udmærket, for det er sagt mange gange, så jeg ved det godt. Men det er vigtigt at få det sagt. Hvorfor? Fordi det afhænger ikke hele livet, men en meget stor del af mit liv af. Det er vigtigt. Og det skal siges igen og igen. Sådan at de kommer ind som en kraft, der skal der også omhyldt, giver os mere tro. Så vil jeg sige, at der er også noget vidunderligt i den her tekst. Det er, at du skal lægge mærke til det sidste, som Jesus siger. Det er jo egentlig mærkeligt. Når I har gjort alt det, I har fået besked om, skal I sige, vi er unyttige tjenere. Jamen, det er jo forfærdeligt. Altså, jeg kan forstå, hvis der stod, at man ikke har gjort alt, så skulle man sige, at man var unyttig. Men, siger Jesus, når du har gjort det hele, så skal du sige, at du er unyttig. Men hvor er der en stor trøst i det? For mange af jer går I utilfredse med jeres egen kristendom. Og føler jeg unyttig i mange sammenhæng, også rent åndeligt. Det skal du være glad for det siger Jesus, du skal sige, jeg er unyttig. Det betyder, at Gud vil have det sådan, at en levende kristen altid er utilfreds med sig selv. Det er med til at holde din kristendom levende, utilfredsheden med dig selv. For så stiller du nemlig et spørgsmål. Hvad kan jeg så blive tilfreds med, når jeg er utilfreds med mig selv? Og så svarer Jesus, du har blivet tilfreds med mig. Og det er det, det gælder om. Og for det, der bliver dig til fred, det ligger jo i tilfreds, ikke? Til fred. Så har vi godt nok læst på, men du forstår det. Det, der bliver dig til fred, aldrig bliver noget hos dig selv. Det må blive noget andet. Og det er derfor Jesus, han anvender det med sindestro. Nu har I hørt det flere gange, det her. Og det gør jo, at det kan være svært at høre det rigtigt, når man har hørt det mange gange. For så er det ligesom, at man på en mærkelig måde kommer derfra og tænker, det ved jeg jo godt. Men prøv nu at tænke dig en ting, du aldrig har hørt, og det er første gang. Og det er ikke mig, der siger det til dig. Det er Jesus, der siger det til dig i ordet. At hvis I er tro som en sindhedsfrøg, bare den sætning, hvis I er tro som en sindhedsfrøg, altså hvis du har hørt Jesus sige det første gang,
så vil jeg afgjort have fingrene været og sige, må jeg have lov at stille et spørgsmål i? Og så vil jeg sige til Jesus, Jesus, et sennepsfrø har da ingen tro. Hvordan kan du sige, at der er tro som et sennepsfrø? Jeg kan forstå, at du kan sige det om et barn eller et eller andet, men om et sennepsfrø, det er da blottet for tro. Det er det mærkelige, var. Hvis jeg tror som et sennepsfrø, der vil jeg gerne bede jer, der har en salmebog, om at slå op på side 963 i salmebogen. For der slår vi op i et vigtigt afsnit af salmebogen. Det er nemlig Luthers lille katekismus. Og der er der en forklaring også til den tro, som vi har bekendt. Jeg er ked af, at det er siden 968, vi skal slå op. Her har vi en forklaring til trosbekendelsen. Og der står der sådan en, lidt under midten, tredje artikel om helligelsen. Jeg tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Så kommer Luthers forklaring. Hvad vil det sige? Svar. Jeg tror, at jeg ikke ved egen fornuft eller kraft kan tro på Jesus Kristus. Hverken sindsprøvet eller du kan tro på Jesus af egen fornuft eller kraft. Denne Jesus er ellers min Herre, og jeg kan heller ikke komme til ham. Men Helligånden har kaldet mig til det ved evangeliet, oplyst mig med sine gaver, helliget og bevaret mig i den sande tro. Det skal du lægge mærke til. Du kan lige så lidt tro som et sennepsfrø, men den Helligånd, han kan komme, og så kan du tro. Det er det forunderlige ved det. Han kalder den med i evangeliet, og så lyser han op, og så helliger han dig, og så bevarer han dig i den sande tro. Troen er en kostelig gave, som du må få ved den hellige ånd. Og så vil jeg spørge dig om en ting. Hvilken rolle spiller helligånden i dit liv? Beder du om den hellige ånd? Er du afhængig af den hellige ånd? Ja, det er det jo, når du står her, ikke sandt? Men i praksis. Og der vil jeg gerne sige det til os alle i dag. Bed om den hellige ånd. For Jesus har sagt, Lukas 11:13, at Gud vil give helligånden til hvem? Til dem, der beder ham om den. Bed om den hellige ånd livet igennem. For den skal til at skabe troen, og nære troen, og bevare troen. Så vil jeg sige noget om dette med sinusfrøet og hvedekornet. Lad os nu blive sinusfrøet, for det er endnu mindre. Hvad sker der, hvis dette sinusfrø ikke lægges i jorden? Så sker der ingenting. Vi talte om det i tirsdags. Der var så en, der havde et bogmærke, og det henviste til det her ord. Og så var der nogle små sennepsfrø inde under sådan et lille stykke tape. Så man kunne se, hvordan et sennepsfrø det var. Det er meget, meget lille. Og dette sennepsfrø, jeg tror på, at det var sennepsfrø. Men der sker ikke en pind med det sennepsfrø. Intet. Der skal nemlig ske noget med det, for det bliver til noget. Det skal jeg ikke sige ordene. Men så kan det under gunstige betingelser blive en plante, der er op til 4 meter stor. Men det er en lille bitte frø.
en plante på 4 meter. Men det skal jorden. Det skal ud af bogmærket. For ellers kan det ligge der i umindelige tider. Sker ikke noget. Men jorden, der sker der noget. Sådan er det med dig, min mand. Hvis det skal blive til noget med dig, så skal du ind i Jesus. Skal ind i ham. Det er det afgørende. Ind i ham. Og nogen er i Kristus, er han en ny skabning. 2. Korintherbrev 5:17. Du skal ind i ham. Jeg tror, I alle sammen forstår, at det er jo ikke fysisk. Vi kan selvfølgelig ikke fysisk komme ind i ham. Det betyder heller ikke, at han tænker på dig. Det gør han. Men det betyder noget meget, meget mere. Og det betyder, kan du aldrig forstå med din forstand. Der findes en kendt filosof, som hedder Blaise Pascal. Han var meget stor tænker. Og han har en sætning, en af de mest berømte, han har sagt, det er: hjertet har sine grunde, som fornuften ikke forstår. Han bruger udtrykket ikke kender. Nu vil jeg prøve at forklare denne sætning. Hjertet, det er det allerdybeste i dig. Allerdybeste. Der er nemlig et dyb i dig. Du er ikke bare sådan et menneske, som et dyr. Der er nogen, der oplever sig selv som dyr. Men den store forskel på dig og dyr er, at du har et indre. Du er nemlig ikke bare læne og forstand. Du er også ånd. Du er også ånd. Du er sjæl. Der er noget inde i dig. Og det inde i dig, det er noget, som forstanden ikke forstår. Skal jeg bruge et billede? Nu har jeg haft det privilegium at færdes meget mellem unge mennesker på LMH. I 33 år har jeg været der. Og der er der altså nogle gange, at jeg har undret mig noget. Også sådan over, hvem der sådan kunne finde hinanden. Og også undret mig over, hvem der ikke fandt hinanden. Nogle gange synes jeg, at der har været både særdeles prægtige unge piger og unge mænd. Men med dem blev det ikke til noget. Men så blev det til noget med nogle andre. Og det har jeg altså ikke kunne begribe, det der forhold. Og det er stadig en stor, stor gåde for min fornuft. Men der er altså noget, der ikke går efter det her. Der er noget herinde. Sådan er det. Der er noget med hjertet. Det er billedet på den åndelige virkelighed. Der er noget med hjertet. Og hjertet forstår. Mit indre forstår godt det, Paulus siger. Men det forstår det ikke. For hjertet, ånden, Guds ånd, kan tale til hjertet uden om forstanden. Sådan at i det dybe i mig, så er det da mærkeligt, at jeg forstår det, hvad det betyder, når Paulus taler om, at vi er i Kristus. Og nogen er i Kristus. Man kan ligesom være inde i Jesus. Det kan hjertet forstå. Så er jeg inde i ham. Og når jeg er inde i ham, så er der godt nok noget, der er helt, helt anderledes. Så er du skjult med Kristus i Gud, siger Paulus. Og så siger Jesus, nu gælder det for dig om at blive inde i mig. For hvis du bliver inde i mig, så bliver jeg også inde i dig.
Jamen tak. Er han enig i mig? Ja, det kan hjertet også forstå. Han er jo enig i mig. Fornuften kan ikke. Men hjertet, det er klar over. Jesus er jo enig i mig. Jeg er enig i ham, og han er enig i mig. På evighedens dag, der skal det blive klart på en helt anden måde for mig. Men jeg ved, virkeligheden, den gælder nu. Jeg er i den grad forbundet med ham. Så jeg er i ham, og han er i mig. Det er altså sinumskorns tro, det her. Hvor sinumskornet ikke kan tro, men så kommer den hellige ånd. Og så kan man begynde at tro. Ja. Denne umiddelbarhed, det vil jeg sige til jer. Pas nu på, når vi taler om dette åndelige, at I ikke kommer ind, og fornuften får lov til at sætte gære. Tro det her. Tro så. Sig til dig selv. Det er, som der står her. Og læs Bibelen med hjertet, med det indre. Det er det afgørende at forstå det ved Guds ånd, at det skal læses med hjertet ved her. Og så bliver det altså anderledes. Så bliver det næring og liv fra hjertet. For der står jo også, at det er med hjertet, du tror. Med hjertet tror vi. Og med munden bekender vi. Men vi tror med hjertet, med det inderste ord hos os. Og der vil jeg sige lidt om, hvordan det erfares og opleves. Og her tror jeg nemlig, at det som Jesus vil sige til sine disciple er, at I spørger om mere tro. Nu skal jeg fortælle jer, hvad det drejer sig om. Det er ikke sådan tro. Det er ikke sådan nogle portionsanretninger, du får. Og siger, jeg må have noget mere her. Sådan er det ikke. Livet med Jesus er et liv i troen, og det er en livsforbindelse med ham. Og det er et liv med ham. Og et fællesskab med ham. Det er tro. Vi går med hinanden i hånden. Det er tro. Der er noget mærkeligt i det. Der er noget. Jeg var hjemme hos bageren i dag. Det var tidligt. Klokken var 7. Og der var sådan en mor med et barn. Og det barn, jeg tror dårligt, hun kunne tale nu. Men jeg fik en god kontakt med hende. Ja, det er det barn. Men jeg kunne mærke, at moren havde jo en væsentlig bedre. Det havde hun. Men jeg undrede mig over, hvor tillidsfuldt barnet var over for mig. Det var utroligt sådan, med sådan en lille størrelse, man ville møde sådan en bagerforretning. Og, men der er noget, men altså den der kommunikation, hun var sådan en dejlig lille åben pige. Og også forholdet mellem moren og barnet. Barnet fatter intet, hvis du spørger dig om, om det var redegørt på. Det har jeg ikke lært at snakke endnu. Men det lever i den virkelighed. Sådan er det i den åndelige verden, i dit forhold til Jesus. Du kommer ind, og der er noget. Det er der bare. Og du mærker det. Og det, du mærker der, troens liv, kommer ind over dig, og skaber, og der vil jeg tale om tre ting, hvad det skaber. Det skaber kærlighed, og det skaber fred. Og det skaber glæde. De tre ting er nævnt som troens, åndens frugter i Galaterbrevet kapitel 5, vers 22. Åndens frugter, altså det taler om frugter. Det er ikke noget, der er ligesom en ting, du kan få og sætte den ind også. Det er noget, der vokser. Det er noget, der kommer i livet med Gud. Troens liv med ham. Og der vil jeg sige til dig, lad nu være og gør det her til en forstandssag, dit liv med Gud. Det er en hjertesag. Og hvis du gør det til en forstandssag, så er du ikke kristen om 5 år. Du kender dig ikke som kristen. Og spørgsmålet er, om du nogensinde er blevet det. Men du er fremmed for det.
hvis det skal være en forstandssag. Det holder ikke. Men holder det, når det er en hjertesag, så er noget andet. For der føres du ind i en fred, som hænger sammen med et vidunderligt ord. Det er der, hvor Jesus i Efeserbrevet kapitel 2, vers 14 siger, han er vor fred. Jesus er vor fred. Og hvad betyder det? Det betyder, at du, og der tænker jeg også på ungdomslivet, men bestemt også på os ældre, indimellem, der kommer vi altså ud i storme. Og nogle gange kan det blive orkan i ens liv. Og der er bølgerne høje. Men du ved også, at selvom bølgerne kan være uhyggeligt høje, går du ned i dybet af havet, så er der fuldstændig ro. Sådan er det med din sjæl, når du er i Kristus. I dybet er der ro. Det kan storme aldrig så meget. Jesus er din fred. Og det er forunderligt. Og du er i den grad inde i hans kærlighed, når du er inde hos ham. Så du får lov til at gøre erfaring af det. Paulus siger i Romerne 5, at Guds kærlighed er udgivet i dit hjerte. Så siger du, så må jeg blive meget tilfreds. Det bliver du ikke, for du bliver ikke fariseer af det her. Nej. Men du oplever det liv som noget forunderligt. Også i forhold til din næste. Indimellem føler du dig dømt. Kan komme ind over en, man kan sådan sige, åh, hvor har du et koldt hjerte. Og det blev så levende for mig her forleden. Jeg talte med min datter. Hun har en god evne til at tale med mennesker. Og det betyder jo, at jeg imellem synes, det kan blive for meget med det der. At hun kører sig selv for hårdt med det. I omsorgen for mennesker. Så fortæller hun mig, at jeg er lige blevet ringet op for ikke langt få dage før. Og det er så en skolelærer, hvor et af hendes børn går i skole. Og så siger han, ja, du må undskylde, jeg ringer til dig, siger han, men... Og så fortæller han om en kvinde, der er ude meget, meget store vanskeligheder i en af klasserne der. Og så siger hun til hende, siger han til min datter der, ja, du må undskylde, jeg skulle måske nok have spurgt inden. Jeg sagde til hende, at du skal prøve at ringe ind til min datter, og så kan hun gå ind i det her. Og min første tanke, det var den, da min datter fortalte. Så... Nu igen, tænkte jeg. Men, jeg sagde det ikke til min datter overhovedet, men der fortæller hun om, hvordan det var blevet en lykke for hende selv at tale med det nødstedte menneske. Og jeg kunne mærke hendes kærlighed til det menneske, hun talte med, som var altså en til, der kom ind. Så følte jeg mig dødt. Og et koldt hjerte. Der er siddet jo nok. Bare vi havde kærlighed nok. Men så måtte jeg gå ind, og så måtte jeg tænke, du er i Kristus. Og du er elsket, som du er. Med dit kolde hjerte er du elsket, som du er. Og så kunne jeg mærke en ting på mig selv. At jeg fik et andet forhold og et andet syn. Og et andet hjerte for denne nødstedte kvinde, som nu kom ind.
Sådan er det. Jesu kærlighed, når du ind i ham, har en magt og en kraft i dit liv. Og så vil jeg også sige lidt om det med glæde, der kommer ind, når Jesus rykker ind. Der er noget underligt med det. Jeg læser et enkelt ord for jer her fra Johannes 15, 11. Det er Jesus, der siger det den sidste aften, han er sammen med dem, han siger det. Der siger han, sådan har jeg talt til jer, for at min glæde kan være i jer, og jeres glæde kan blive fuldkommen. Er din glæde fuldkommen? Ja, siger du. Den jordiske glæde er det ikke, og min naturlige glæde er det ikke. Men Jesus er rykket ind i mit hjerte. Jeg sungede et vers her til sidst, en linje, som jeg kendte fra, at jeg var barn, og sikkert min mor, der har lært det. Og du ved ej, hvad lykke og salighed er, før Jesus har frikøbt din sjæl. Jeg synger den, fordi jeg ved, hvad det er. Jeg kender den lykke. Den lykke og glæde, det er, at jeg er frikøbt, at jeg er forløst af Jesus. Det er noget mærkeligt noget. Kan opleve det nogle gange. Husker nede i Sønderjylland, jeg talte med et menneske. Kendte den godt. Hun havde mistet sin mand. Og står man der på vejen, jeg mødte hende på vejen, nede ved Løvens Kloster, hvor mine forældre boede. Og står jeg og taler lidt om det. Og tårerne, de løber ned af hendes kinder. Og så siger hun, vi taler om det og manden og sådan. Og så ser hun på mig. Med et vidunderligt, dejligt blik. Og så siger hun, og så er jeg alligevel så lykkelig. Er det ikke mærkeligt? Jeg er så lykkelig, for jeg har Jesus. Det er en fuldkommen lykke at have ham. Ham i hjerte, sind og sjæl. Jeg har Jesus. Det er sindestroen, den lille tro, der griber om en forunderlig frelser. Og det vil jeg vidne for dig. Skal du vide, hvad guddommelig fred og glæde og kærlighed er, så skal Jesus ind. Og du skal ind i ham. Der er far, du. Men det er det, han længes efter. Det er derfor, han taler til sine disciple, som han gør. Han vil føre dem ind i det forunderlige liv med sig selv. Og det lykkedes for ham med alle undtagen en. Den ene må ikke blive dig og mig. Gud giv, at vi udstår jer og lukker op. Så går han selv ind. Det har du erfaret. Og han gør det igen og igen. Du kommer, Jesus, til mig ind. Og så er solen tændt. Så flygter skyggen fra min kæld. Og hvert et savn er endt. Lad os bede. Lov, pris og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd.
Du som har været, er og altid bliver en sand treenig Gud. Højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Vi takker dig, vor himmelske far, fordi vi er mange her, der kan vidne om, hvor godt det er at være frelst af noget. Hvor godt det er at være i dig og du i os. Herre, vi takker dig for det helt forunderlige, at så nær, så dybt inde, er du selv med os. Og vi takker dig for, at du ikke bare kommer herned for at hjælpe os og føre os igennem dette svære og vanskelige liv, men først og fremmest for at berede en evighed i fællesskab med dig selv. Herre, tak for, at din kærlighed, den var udslukkelig, men den tvang dig til Golgata. Den tvang dig til at ofre dig selv, for at vi evigt skal være sammen. Og Jesus, nu ser vi fremad og hjemad med længsel efter det forunderlige, evigt at være hos dig. Og så takker vi dig for, at vi får lov til også at gøre erfaring af, at du har et folk ud over jord. Og her tænker vi ikke mindst på de venskabsmenigheder, vi har, både i Konso og Bansko. Vil du komme til dem? Vil du velsigne Behano og Behane? Vil du komme og være nær, også i Bansko? Vi beder dig for Julia og Anke. Vi beder for præsten Mikko. Herre, vi beder for dem. Vi beder også om, at du kom til at kunne se i Konso og styrke ham. Herre, du må være nær i dit navn og ved din ånd. Og så takker vi dig for, at vi må bede for vores egen menighed, også dem, der er syge og har det svært. Herre, vi trænger til dig. Det vil vi sige til dig. Du må komme, Herre Jesus. Få lov at lægge Albert i dine stærke hænder. Bed også for Jørgen Nielsen. Vi beder for Gert. Tak, at du også vil se til Hans Sørensen og Gerda Hansen. Vi beder også for Birgit, om du vil være hos hende. Vi beder for Eduardo og hans mor. Vi beder dig for Tove Jørgensen. Vi beder også for Maria Sæman. Og vi beder også for Frederik. Kom du til ham i din nåde. Vi beder for de forfulgte kristne ud over jord. Kom, Jesus. Med kraft og styrke. Og levende gør dig selv for dem ved Helligånden. Vi beder dig for Israel. Herre, tag dig af dit ejendomsfolk. Vi beder for LMH. Tak for de mange elever, vil du rigt velsigne dem og møde dem igen og igen. Giv dem et fællesskab for dit ansigt. Vi beder for vores venner i Børkop og skolen ved Genesaret Sø. Tak, at vi også må lægge vort land i din hånd. Be om, at du vil give vores regering og folketing at lovgive i overensstemmelse med din vilje. Vi beder for dronningen Margrethe den anden, prins Henrik og hele det kongelige hus. Og så den enkelte af os. Du kender os jo fuldstændig. Og vi beder om sinneskorns tro, der bare har Jesus, men har ham, som han er. Vores glæde, vores fred, vores kærlighed. Og vi beder om, at du snart vil komme igen. Og skulle det ske, at du kommer, ikke før vi skal dø, der beder vi om, at du selv vil komme og bære barnet hjem til dig på armen. Frelst af noget. Amen. Næste søndag, så vil vi samle ind til vores venner i Konso. Jeg nævner det her i dag, sådan at man kan tænke lidt over det, og give en god gave til arbejdet i Konso næste søndag. Lad os nu rejse os. Hos sommerherres Jesu Kristi nåde, Gud, vor Faders kærlighed
og Helligåndens samfund være og blive med os alle. Amen.